Åh, det her backrooms, det er så forvirrende med dig. Mangler du også noget mega mandigt i dit liv, så hop ind på denmandighjælp.shop og få dig en hoodie, t-shirt, plakat, mussemotte eller en dejlig taske, du kan også på solbriller. Og det var lige inde på denmandighjælp.shop. I dag skal vi til backrooms i Minecraft. Og tanken er lidt, at vi ikke skal til backrooms helt alene. Vi skal nemlig have en hund med, og den hund skal have et navn. Og det navn er en af jeres YouTube-brugernavne. Det betyder også, at navnet, jeg vælger til hunden, det er dagens Max Klare El. Så hvis du vil være dagens Max Klare El i en opkommende video, så husk at lave en kommentar og like videoen. Dagens Max Klare fan er Svend Smed, som skriver fed video, men det er en løgn. Ja, jeg ved ikke lige med løgn, men Svend Smed er i hvert fald dagens mega Max Klare El, så lad os give vores hund det navn. Så er det jo godt, jeg lige kommer forberedt. Svend Smed! Ja, det er Svend Smed. Udover det, så har jeg nogle basale ting med her, fordi der skulle altså gemme sig noget inde i the backrooms. Ja, bevares, jeg ved ikke, hvor meget eller hvor lidt, der gemmer sig i den her Minecraft-version. Men ved I hvad? Det skal vi finde ud af i dag. Så Svend Smed, er du klar? Er du max klar? Fordi det er Svend Smed er max klar. Det er noget med, at vi skal tage damage. Måske skal vi... Jeg ved faktisk ikke, hvordan og hvorledes, om Svend Smed automatisk bliver teleporteret med. Nu må vi se. Hvis jeg for eksempel går ned her og tager noget suffocation damage, sådan her. Sådan her, tror jeg. Præcis. Så burde jeg blive teleporteret til backrooms. Vi blev teleporteret. Det vil sige, er Svend Smed med? Svend Smed, er du her? Nej, Svend Smed! Svend Smed, du er her ikke! Okay, det spiser vi lige noget kød på. Men nu er vi i backrooms, så prøv lige at høre en gang. Den der forfærdelige summende lyd. Åh nej, Svend Smed. Jeg troede helt seriøst, du ville blive teleporteret sammen med mig. Men det gjorde han altså ikke. Okay. Det vi må gøre nu, vi må liste. Liste, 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 liste. Jeg lister stadig. Prøv at se, jeg lister stadig. Okay. Jeg er allerede faret vild, venner. Jeg er allerede faret vild. Så det her er the backrooms. En masse underlige gange. Og hvad der ligner rum, som alle sammen ligner hinanden. Og det siges jo altså, at herinde, der kan man nemt fare vild. Det giver... Så er jeg noget? Så er jeg noget? Okay, men det, der, man kan nemt fare vild herinde, ikke? Men der skulle også være... Har vi allerede fundet en portal? Det der skulle være en portal måske til næste område. Lad os lige prøve at se her. Vi er nu kommet dybere ned i the backrooms. Okay, det her det er niveau 2 af backrooms. Okay, det er en virkelig god dag for Alien Gaming in the backrooms. Men det, jeg var ved at sige, det var jo, at der kan gemme sig. Det forlyder i hvert fald, at der kan gemme sig monstre eller et eller andet ondt hernede i the backrooms. Jeg ved det jo ikke. Jeg ved det ikke. Hørte I det? Jeg kunne høre en silverfish. Jeg er lettere bange for den silverfish, men nu fik vi den. Vi fik flækket den her silverfish. Wow, der er en silverfish mere. Silverfish, må du godt gå væk, fordi... Jeg har faktisk ikke lyst til at kæmpe mod Silverfish lige nu. Jeg har bare lyst til at komme ud og komme tilbage til Svend Smed. Det ved jeg ikke, om vi kan. Åh nej, jeg hørte en mere. Hørte I også en? Oh my god, jeg kunne høre den sagde... Nu er den der igen. Den siger... Amor, det skal den ikke. Vi skal tilbage til Svend Smed. Okay, der er den. Jeg ses, mand. Du undrer lyn med ikke Svend Smed så meget, kan jeg da sige. Men hvis vi kan finde sådan en lysende portal, ligesom... Okay, jeg kan høre mig igen. Ligesom vi gjorde nede i det første niveau, så kan vi altså komme videre til det næste niveau. Det er i hvert fald sådan, jeg tror, det fungerer. Medmindre niveau 2 er helt anderledes end niveau 1. Det ved jeg ikke. Kan vi læse rundt her? Okay. Jeg ser det. Jeg er faret vild. Hallo? Er her nogen? Hallo? Jeg ved vitterlig ikke, hvor jeg skal gå hen lige nu. Men jeg håber bare, at jeg finder det rigtige vej. Det rigtige vej. Prøv at se dernede. Det der. Det må være den rigtige vej. Lige at se en gang. Okay, nu kan jeg høre en af de der. Og igen. Men det må da være den rigtige vej. Det var det så ikke. God fucking dammit, mand. Jeg har besluttet mig for at bruge det der gamle trick med, at man lige... I ved, for eksempel, når man skal finde ud af, hvilken vej vinden blæser... Så kan man lige sutte på sin finger, og så stikke den op i luften, og så kan man mærke, hvilken vej vinden blæser. Jeg tænker muligvis, kan vi gøre noget lignende herinde. Jeg ved ikke, hvordan vi skulle gøre noget, men hvis jeg nu for eksempel tager, hvis jeg nu tager min blok her, ikke? Så. Okay, nu er jeg smidt den. Okay, blokken peger den vej. Vi går den vej.
Det var verdens dårligste måde at finde ud af, hvor vi skal gå hen på det der. Okay, jeg kan høre noget mere nu. Jeg ved ikke, om det er en støvsuger eller en vaskemaskine, der lige er gået i gang. Men jeg kunne høre et eller andet. Og jeg kan selvfølgelig stadig høre de her sådan silverfish. Hvor hør, det lyder som om, der er nogen, der er gang med at støvsuge hernede. Synes, hvad støvsuger I? Hvad støvsuger I hernede? Okay, det lyder som om, vi kommer tættere på det nu. I don't even know. Ah, okay, okay. Gå væk! Gå væk! Væk! Sådan, vi fik den. Okay. Åh oh, nej. Hvem er det, der er i gang med at støvsuge? Hvor er støvsugeren henne? Seriøst. Der kommer de her irriterende støvsugerlyde. Jesus Christ, mand. Sådan. Tag den, silverfish! Jeg kan mærke, at vi går den rigtige vej nu. Jeg kan mærke det. Den her vej, det må være den rigtige vej. Seriøst, kan man gå i ring herinde? Fordi, hvis man kan det, så finder vi jo aldrig nogensinde ud herfra. Kan vi lige kigge? Er der noget herovre? Det er det, jeg vender! Hvad er det her? What? Hvor heldig er man lov at være? Det vil sige, når vi går ind i den her, så kommer vi forhåbentlig til niveau 3. Lad os prøve at se. Okay. Ikke dræbe mig, ikke dræbe mig. What? Det her ligner et andet niveau. What? At skulle det her være et nyt niveau? Jeg føler altså ikke, det er et nyt niveau. Okay, champ. Champ. Og hør, Svend Sved, han sidder helt alene i en ørken og græder lige nu. Der er en trappe. Var noget der? Men der er en trappe her, jeg tænker, det må være godt. Trappen må lede det rigtige sted hen. Okay, så er du der bare lige. Jesus Christ, James, slap dig over i, mand. Okay. Men vi har taget trappen op. Så vi lige nu har vi passeret niveau. Kan vi egentlig mine det her? Jeg ved faktisk ikke, hvordan det fungerer herinde. Men vi bliver nødt til at fortsætte. Vi bliver nødt til at fortsætte. Okay. Vi prøver at trække det igen. Lad os prøve at se. Vi tager... Hvor er min blok hen? Hvor er min blok? Der. Sådan. Sidste gang virkede det. Okay, blokken siger, vi skal i den retning. Det vigtige er, at vi går og holder øje. Hele tiden. Fordi det kan jo være, at vi kan se den der... der er en kiste. Det var lige præcis det, min blok. Det virker der trick. Venner, seriøst, det virker der trick. Okay, så vi har fundet string og noget mandelvand. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal... Der var den! Yes! Seriøst, mit trick virker for vildt. Lad os håbe, det er det rigtige vej, vi er gået nu. Okay, det virker ikke som den rigtige vej. Vi er stadig i niveau 2. Jeg føler mig skammet. Jeg føler mig underlyn med skammet. Okay, prøv at se, man kan gå den vej. Lad os lige prøve at smide den her. Åh, vi skal den her vej. Ej, det var da heldigt, hva? Nu prøver vi at gå den her vej. Come on. Åh, det her backrooms, det er så forvirrende, venner. Men i det mindste, så har vi kun mødt silverfish indtil videre. Og det synes jeg faktisk er rigtig fint. Fordi jeg har jo altså hørt rygter om, at nogle gange bor der vilde, underlige og meget farlige ting herinde. Og dem har vi heldigvis ikke mødt nogen af. Vi har fundet nogle portaler. To portaler, som har taget os et eller andet dumt sted hen. Slet ikke været nogen hjælp overhovedet. Men vi havde også en portal, der bare var en kæmpe... der er en portal mere. Lad os prøve den. Please. Hvad er det her? Jeg kan seriøst ikke se noget som helst. Vitterlig ingenting. Okay, men jeg tror, hvis jeg går lige ud lige nu, så det lyder rigtigt. Hvorfor har jeg ikke nogen torches? Jeg burde have nogen torches. Sådan, nu kan jeg altså se noget. Før kunne jeg absolut ingenting se. Hvis jeg gør sådan her, så kan jeg kigge bagud. Det ser umiddelbart fint ud bagved. Og vi går ved sådan en langt rør. Okay, så langt så godt. Det backrooms har intet på Alien Gaming. Alien Gaming, han er backrooms champ. Jeg hørte noget. For uden støvsugeren, så kunne jeg høre en silverfish. Men hvor lang er den her gang, kan vi? Vi kan faktisk løbe. Jeg troede ikke, vi kunne løbe. Men det kan vi, venner. Ej, hvor lækker. Du. Jeg har det, som om jeg er på Bamses julerejse, bare uden jul. Og en lidt mere hyggelig rejse. Og lige nu, der får jeg en el op i ansigtet. Det kan jeg godt lide, hva? Seriøst, kommer det der sted aldrig tættere på, eller hvad? Er jeg dømt til for evigt at løbe rundt herinde? Jeg ved det ikke. Wow. De har altså virkelig lavet en god effekt derinde. Fordi jeg har ingen anelse. Vitterlig ingen anelse om, hvor langt jeg skal gå endnu. Og det ser ens ud begge steder. Det er rundt og lyme crazy, det her. Jeg tror rent faktisk, at der sker noget dernede. Åh nej. Jeg tror bare, den drejer. Please. Der er en portal dernede. Prøv at se. Der er noget, der lyser. Det er ondt. Ja, det må være en portal, det der. Okay. Jeg tror, vi er kommet den rigtige vej her. Yes, der er en portal. Den tager vi.
Oh, venner! Vi klarede det backrooms! Oh, what? Og her har vi Svend Sved! Ej, Svend Sved, vi klarede den! Sådan! Og der var ikke noget ondt, der spiste os! Oh, hvor nice! Sådan, Svend Sved! Svend Sved, han synes, du skulle like den her video, hvis du kunne lide den. Og husk, hvis du gerne kunne være dagens Max Klar Elge-fan, så husk at skrive dit, eller husk at skrive noget ned i kommentarfeltet, så kan det være, det er dig, der bliver brugt i en fremtidig video. Åh, ja, tak for det så meget. Vælg endeligst en af de andre videoer, som kommer frem på skærmen her, fordi det siger Svend Sved. Men tænker jeg med at snuse til min bagdel.